Overbefolkning. Hvad er overbefolkning? Overbefolkning er, at der kommer for mange mennesker i verden, og der som følge ikke vil være plads, vand og mad nok. Der vil komme klimaforandringer på grund af tætpakkede byer og CO2-udslip. I dag bor ca. 20% af verdens befolkning i Kina. Udover det bor der i Indien 17%, USA 4,6%, Indonesien 3,5% og Brasilien 2,8%. De lande er verdens 5 mest befolkede lande. Men overskrider vi det, eller stopper vi? Hvad vil der ske med verden, hvis vi ikke stopper med det? Den vej vil jeg prøve at visualisere. Hvert sekund stiger befolkningen med 2,5 barn. Hver minut stiger befolkningen med 150 børn. Det er 9.000 i timen. 216.000 om dagen. 1.512.000 om ugen. I dag er vi cirka 7 milliarder og 120 millioner i verden. Er det for mange? Befolkningsoptimummet for vores jord, altså det ideelle tal, hvor der hverken er for lidt eller for mange mennesker, og derfor nok ressourcer, er cirka 2 milliarder mennesker. Men vi var 2 milliarder mennesker i 1920.